Wow, shit. Nå, ja, sådan går det vel. Ja, mandag. Vi har arbejdet mange steder for at komme lidt ud af hytten. Vi har været blandt andet på Jensens Bøfhus og caféen i Salling, og jeg tror, vi har pisset utrolig mange mennesker af. Vi har fået lavet godt, vi har fået struktureret hele vores fremlæggelse og alt det information, vi skal bruge. Og så har vi har skrevet en masse dokumenter, en masse sider om alt det information, vi nu kan finde. Fundet links til alle de hjemmesider, som vi nu skal bruge til noget. Vores arbejde sammen har været super godt. Der har ikke været nogen problemer der i hvert fald. Vi har været over diskuteret et par enkelte gange, men det hele gik sgu godt til sidst. Og så, i bund og grund må jeg sige, at både mig og min makker har arbejdet meget konstruktivt med det hele. Og det er forløbet rigtig godt. Nå, Dam. Ja, det blev tirsdag, og vi er i gang med at lave... vi begyndte på vores dia-show. Vi har brugt det meste af dagen på at finde information og som sagt give med dia-showet, finde de rigtige billeder, der passer til osv. Vi har læst en masse stof i dag, og vi har kigget meget i vores bøger osv. Vi har også fået snakket med en misbrugskonsulent, som så heldigvis er min mor, eks-misbrugskonsulent ude på Gravsgade Fængsel i Nordjylland. Udover det, så har vi har faktisk knoklet igennem. Det meste af dagen er faktisk bare gået med at ligesom lave vores fremlæggelse skridt for skridt, introen og problemformulering osv. Vi har begge to arbejdet super godt, og det var det. Så kom ugens første udfordring. Klokken den er 6 nu, og vores computer den har bare tænkt, fuck, jeg gider ikke mere. Så min computer den er, næsten brændt sammen. Jeg blev med at tænde den igen. Og den startede bare med at slette alt det, jeg havde liggende på, og så prøvede jeg genstarte, men nu gider jeg simpelthen ikke starte op. Og vi havde helt lidt information derpå, som blev åben, som ikke var gemt, og det er jo selvfølgelig vores fejl, men det er totalt fucked, og det er virkelig træt af det. Så vi har også lige fået skrevet et interview ind, vi har lavet med en eks-fængselinspektør, som så er min morfar, og det blev vi så nødt til at tage, hvad vi kan huske af, og eventuelt en rigtig nok ind, så den er værd over. Så fik vi lavet projektet. Klokken den her kvart i kvalme om natten. Og nu har vi egentlig bare besluttet os for, at nu vil vi gerne i seng. Søren han fik lavet det interview med morfaren. Han gad godt at snakke med os klokken 9 om aftenen. Selvom det er jo normalt, at han sengetid. Men jeg tror sgu bare, at vi går i seng nu. Hej, så bliver det torsdag, og alt det er begyndt at køre igen på skinner. Ja. Vi har lavet en hel del i dag, og vi er rimelig gode på at aflevere vores ting i morgen. Jeg tror, vi får rimelig godt styr på det. Mangler lige at få klippet vores logbog sammen, og så er vi der sgu. Jeg ved ikke, hvorfor jeg står her. Det var sådan lidt komisk. Så ses. Ja, altså han kalder jo så. God Mads til den. Ja. Så nu har vi sgu kun én ting tilbage at sige. Vi glæder os til at fremlægge. Det bliver skide godt. I skal glæde jer. Det er i orden. Det er i orden, Vi Martin. ses på mandag. Nej, vi skal lige huske bananen. Den er med i mange logbog. Det er faktisk vigtigt. Hej, bananen.